Som udsendt på Røde Kors er det ofte mig, der er den første mand på stedet under de store naturkatastrofer. Det kan være under jordskælv, det kan være under vulkanudbrud, det kan være oversvømmelser og tsunamier. Vores katastrofeberedskab er altid klar til at tage afsted med få timers varsel. Og det er vigtigt, at vi får mad, medicin, førstehjælp, husly og vand frem til de nødstedte så hurtigt som overhovedet muligt. Det er ikke altid, vi ved, hvad der venter os, når vi når frem. En gang måtte jeg i ingenmandsland amputere et ene ben på hver af to personer, og det måtte jeg gøre med en svejserkniv. Og det var, mens jeg var på ladet af en lastvogn, der var kørt fast midt i mudderet ude i rigsmarken. De to personer var trådt på en mine, og det er da godt, at vi kan fortælle, at de begge to overlevede. Men nu er det dig, der skal være udsendt af Røde Kors, og som skal yde hjælp under katastrofen. Held og lykke med det.